så er det altså ved at være til noget. Undskyld. Ja, bang! Så skal vi til service. Under sidste tur med Gex og dem, så kom vi lidt over 1000. Men nu skal vi have givet en service, så må vi se, om det bliver til en prøve til mellemtiden. Og velkommen til børsen. Kom nu fra billedet. Ja, vi er lige sprunget en lille smule sådan vestpå, fordi vi ville til Harboøre. Så men Bunde fik kørt på en Vulcan. Fik lavet en lille prøvetur på den, efter hans mange år uden, for den gang har haft sådan en. Så den kan I lige hoppe over på hans channel og se, når han engang får smidt det op. Jeg skal nok lige smide linket i den her videos beskrivelse, hvis han får taget sig sammen og smidt den op samtidig som mig, eller lidt før mig, ellers skal jeg jo ikke linke til den. Nu skal vi helt ud til Harboøre, helt ud i vandet. Og så skal vi lige have fløjet lidt droner og lige have en pause og have noget at spise og drikke måske. Og bare flyve med drone hen i. Og den video kan I så se på Bundes channel. Hvis ikke han bliver inaktiv i en måned endnu. Ja, boom, crash. Så er vi i Tørringhuse. Og her skal vi bare igennem. Jeg vil bare lige opdatere på turen her. Vi skal lige ud mod det her vand. Jeg har haft nogle super fede ture herude. Jeg har optaget nogle af de stræk med lidt sving og sådan noget. Ej, hvor er det lækkert. Det var en rigtig god tur. Lige nu, lige i dag. Fordi jeg har været lov til at føre det meste af dagen. Der har jeg ikke savnet min intercom. Drengene har lidt svært ved at se min blinklys og sådan noget, men det går nok. Håber min udstødning er klar i morgen. Nu er klokken 4. Mit ur det er ikke stillet til sommertid. Men jeg glæder mig bare. Jeg tror sgu måske, jeg monterer den selv. Så jeg kan få lavet før og efter. Så man kan vise det frem, ikke? Nå. Tøberøn! 18 kilometer der. Vi skal til Lemvig for helvede. Prøv lige at se en udsigt. Den kommer her. Vi kan se vandet derude. Man kan godt se, det er fladt, når man kommer ud til vandet. Hold det deroppe. Det er så røvsygt, at det bare bliver, går ned ad bakke, bliver fladt, og så går det bare lige ud. Men lige deroppe på toppen bag mig, der kunne vi bare se mega langt. Så er vi fandme i Harboøre. Det er rigtig Lemvig, det er jo for vejen imod Harboøre. Og sådan set det, jeg havde glemt, så jeg tænkte bare, at de ikke anede, hvor fanden de var på vej hen. Men det gjorde de. Og det var jo Harboøre, vi skulle til. Og sat nemme over i Harboøre, ja. Ja. Det er delt med en død by. Ja, hashtag corona. Så er der lidt krise. Hvor skal vi hen, drenge? Vi drabbede det der Harboøre, fordi at vi holdt vejen, og jeg tror, at de havde regnet med, at vi kunne komme ud til vandet der. Eller et eller andet. Jeg havde forstået som om, at de vidste, der var en café i Harboøre, fordi vi skulle have en kaffe. Og måske et spise. Og en sodavand og nyde udsigten. Så kørte vi ind ad en blind vej, og så vendte de om. Og så har jeg sådan set kørt fra dem siden. Så lige nu mangler jeg intercom, for jeg aner ikke, hvor vi er på vej hen. Jeg kan jo gætte mig, at vi har vandet ude på vores højre side. Som I kan se, der er de der høje bakker der. Så er der bare helt fladt herinde. Og så tænkte jeg, at Bunde han flyver med hans drone, men den blæser væk for sindssygt herude. Jeg ved egentlig ikke, hvad han lige havde regnet med. Så er der bare vand der. Det ser bare sejt ud. Der er sådan en kæmpe bakke hele vejen på hendes højre side, så er bare helt fat på venstre. Klokken den er 4:30, og vi skal også hjem på et tidspunkt. Og så har jeg købt mig nogle nye handsker. De er fra Revit. 500 kroner ind hos Rødberg. Det kunne sgu ikke lige stå for, at det manglede. Så har jeg lagt min Hilt vinterhandsker, dem har jeg lagt i Bundes tanktask. Ja, drenge, nu tror jeg snart, vi skal holde ind og lige lægge en slagplan, fordi at, ja. God rød. Og det er en mand. Pis. Ja, sådan. Vi holder lige ind. Lad os lige høre, hvad der skal ske her. Så ændrede vi lige pludselig planer, eller hvad? Ja. Så ændrede vi lige pludselig planer, eller hvad? Hvad?
Skulle vi ikke ud til vandet? Det er det. Jamen hvorfor kører vi så ind til Harboøre? Vi kører ikke til vand på Harboøre. Jamen var det ikke der, I ville have en café? Jeg tænkte bare, nu kører vi bare sindssygt langt sydpå, så tænkte, hvad fanden foregår der? Ja, det var det samme, vi gjorde sidst, nu kører vi til Harboøre. Hvad laver du? Laver ikke noget. Hvad laver du? Så tænkte jeg, at I ville ud til den der hovedvej, og så op til type Rønne, ud til vandet eller et eller andet. Hvad er det lige der? Vil du gå derop igennem, eller? Det er lige der. Du vil ikke flyve her, vil du? Det blæser psykopat meget. Vesterhavet. Har godt nok dejligt øde. Vesterhav. Der døde telefonen med strøm. Så nu må jeg håbe, vi kan komme hjem. Find en tankstation. Få tanket. Har du helt opgivet at flyve med dronen? Ja, det er ikke med tørre gør det her. Nej. Og vi skal gøre det, når vi kører hjem, altså lige holde et sted, hvor der er lidt vejr. Ja. Vi sidder lige og snakker om komfort, tror jeg. Derfor benene lige blevet smidt lidt op. Det gør jeg også, da jeg kørte på den. Det ligger bare lige foran røvens højde. Så jeg skulle nemlig lige at smide dem op. Så der er en jævn soldat. Det er Holstebro kaserne. Det var i 2006 JDR. Det jyske dragonregiment. Det var sgu en fed tid. Det kan jeg godt anbefale. Og selvom man måske skulle være heldig at trække frinummer. Det her er et sted, man går op. Der er noget, der hedder Galjebakken. Det er fordi, man har lyst til at hænge sig selv, når man går op ad. Jeg tror, det var lidt længere derinde et sted. Men jeg tror godt lige, vi vil se, om ikke vi kan få plads til, at bundene kan få gang i den der drone, der får filmet bare et eller andet. Det vi lige fik prøvet dernede ved Vesterhavet, det blæste for meget til den der lille Mavic drone. Den gimbal blev sådan totalt overbelastet, stod der. Så vi må lige prøve et andet sted. Filmer den stadigvæk dig, der snakker med at gøre det. Fandme lige
Så vi kan få den der drone til at virke. Klokken er 7 eller sådan noget. Ja, det er rigtigt. Min er en time bag. Klokken er 7:30. Jeg tror, vi takker af for i dag. Jeg ved ikke, om vi skal have filmet mere. Jeg tror, vi lige tager lidt mere med. Vi takker lige af på vejen. Jeg tænker, det er en god idé. Måske der lige holder ind et sted i Aarhus eller andet og får solen med der i baggrunden. Det er altså lækkert. Kan I se mig? Ja. Så. Nu tror jeg, vi er klar. Nu tror jeg, vi er klar til at køre. Nu skal de sidste lige have tanket og sådan noget, så er vi ved at være der. Så lige ved. Vi skal lige farvel lidt senere. Så er det kraftedeme tid til at komme hjem. 320-330 km i dag. Ja. Nå, er det Julerød Færby, du tænker på der? Dejlig sunset. Så er det hjemtur. Jeg tror, vi har lidt over en halv time til Aarhus herfra. Og der skal de to af drengene så køre fra. Og så skal vi andre mod Randers. Det har fandme været en god dag. Kæft, vi har fået kørt meget. Jeg savner intercom. Jeg savner at kunne snakke med de andre. Det er helt vildt. Og kæft, der er meget, jeg går glip af. Nå, altså næste gang, så kan det være, at videoen kommer til at handle om 10K special. Men jeg kan nok ikke komme til at lave videoen så special, som jeg gerne vil på grund af corona. Steder, jeg gerne vil hen og sige tak til, og første sted, jeg fik min motorcykel, og første sted, jeg fik én motorcykel. Men den går sgu nok, ikke? Det her, det er en flot rasterplads. Og stor, og luftig. Rigtig corona-venlig. Ej, næste video kunne godt ske at blive first ride på Yamahas Niken model. Det må vi lige få styr på, hvordan fanden man skal udtale det rigtigt. Og så skal vi også i gang, fordi Kawasaki har fået deres demo-modeller hjem. Og så har mig og Bunde lovet Kawasaki, at vi godt kunne tænke os at prøve Z600,5 og Ninja 6,5. Og så lave en sammenligning på dem, ligesom vi gjorde med de små Ninja. Altså Ninja 400 og Z250. Så men nu blæser vi lige mod Aarhus af. Vi tager af for den her gang. For sløjfen. Det er nok ikke sidste gang, vi kommer til at gøre det. Kan I have det rigtig godt? Mit navn er Jopay. Det er der heldigvis et copyright på at sige. Og manden bag mig, det er Bunde. Kig op på hans channel. Der kommer sikkert snart noget drone footage. Ikke med mig, fordi jeg har ikke købt dronen. Så jeg har ikke special access til materialet derfra. Men jeg glæder mig til, at vi kan komme i gang med nogle ordentlige køreture, meetups og så videre. Husk at trykke subscribe, så I følger med. De sidste mange mennesker, der har skrevet en kommentar, det har været til den seneste video, som der er snart 25.000 visninger på. Hvad det var for en ting, jeg havde på hjelmen, der kunne spille musik. Når jeg lige har brugt en hel video inden på at forklare, hvad det er. Det er så fordi, man er gået glip af den. Så husk at subscribe. Kig igennem de sidste seneste 5 videoer. Og masser af sjovne. Kan det godt til sidst igen. Hej hej.